kommer fra en forening, der bekæmper ytringsfrihed. Hvordan foregår det? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur foran en bøssebar nede i Bruxelles. Og så når en eller anden ytringsfrihedsforherlig bøsse-NATO-chef kommer svanskende, så springer vi frem. Og så krøller vi ham fuldstændig sammen. Man. Hvad gør I så, når I har krøllet ham sammen? Så knipper vi ham. Og tegner en pik i panden på ham. Så han fucking kan se, hvor sårende det er, når nogen tegner noget, man ikke synes er særlig sjovt. Og hvor fucking svært det er at knippe nogen mod deres vilje, når de har sikkerhedsvagter, ikke?